Hej, så er jeg tilbage igen. Jeg havde et problem med, at der var en enkelt video, der blev corrupt, og den video, der skete, det er, at jeg var i Bayern, der var, jeg blev skadet, jeg brækkede ryggen, så... Så ja, så i transfervinduet, der var jeg så ved at være tilbage igen, så valgte jeg at blive udlånt til Blackburn Rovers, da jeg ikke synes, der kom nogen bedre tilbud end det. Så nu spiller jeg i Championship over England. Og ja, jeg er lige kommet tilbage fra skade, nu her er vi helt henne i oktober måned i spillet, tænken. Så ja, nu må vi se, jeg skal spille en kamp nu her, kan vi se, så... Jeg er selvfølgelig sjovt nok stadig striker. Hvorfor har den... Hvorfor mener den, der er to controller sat til? Mystisk. Jeg er i hvert fald mig selv. Mod Middlesbrough. Stadig en åndssvag 4-4-2. Den er træls at se på. Ja. Lad os prøve at spille kampen og se, hvordan den ender med at gå. Og som sagt, altså jeg har skiftet til Blackburn Rovers nu, da jeg mener, der er større chance for et gennembrud her, hvis man siger sådan. For, ja, det er noget mindre klubshow, end Bayern er. Og det er også, der spiller i de blå-hvide trøjer. Mod Middlesbrough i deres røde trøjer. Ej, dommer. Kom i gang med at tage det åndssvagt frispark. Hvad fanden var det for en udtalelse af en bold, det var? Kom nu. Jeg er høj nok til det der. What the fuck var det? Hvis de nu bare spillede mig, når jeg bad om det, ville det være lidt nemmere at få scoret nogle mål. Jo. Hvad fanden er det? Kæft, det var dårligt, det der. Den ligger så fucking godt, og så smider han det hele lortet væk, i stedet for bare lige prikke den ind. Kom nu, få noget fat på den bold, for helvede. Ref? Jeg blev sgu da blokeret i skudoplægget, mand. What a dog. Hvad fanden er det for en lortemål, mand, vi har? Sæt, mand, en bøs. For helvede. Få nu lige styr på det pæs der, altså. Når tiden render ud, vi har ikke tid til det her.
Og der gik tiden. Fucking useless, man. Periods of this game, Alan, they dominated the ball, but it didn't take it into a winning position. Spændende sted, plus en. Udånd ned, plus en. Flugtning af plus en. Jo, jo. I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling. Bye for now. Skidt, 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 skidt. Nå, jeg cutter den i hvert fald lige her, så er jeg tilbage, når jeg skal spille næste gang. I don't know whether we'll see him play today, he's on the bench, but he's, perhaps just phasing himself out of the professional game. Retirement has been the talk. Yeah, I'm sure he wouldn't take that decision lightly. I mean, he's had a really good career that he can look back on with a great deal of pride, but this scene is coming towards the end. Kunne man fumble lidt med den der, måske? Få noget styr på ham, godt det der. Ref? Hallo? Dommer? Jesus Christ, dommer. Jeg ligger og bliver skadet, så flot. Og kampen af for helvede, mand. Et eller andet. Dommer? Nu må du fandme lige tage dig sammen, altså. Nej, jeg vil rejse mig op. At jeg har forvadet mit knæ, åbenbart. Men jeg er sgu ikke glad. Jeg kæmper bare videre. Så flyt der noget, så jeg kommer ud igen. Kom nu lige, få styr på den. Få noget styr på det. Åh, oh, shit. Der var dommeren sur. Et gult kort til Bolton. Oh shit. Lu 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 lu. Hey. Så er vi sgu i gang. Så kører den. Det var satan rart det der. Og den gode stikker han lige laver til mig der. Og så bare lige vende sig rundt. Ikke så meget pis der. Så skal vi bare fortsætte presset. Præcis, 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 præcis. Sådan kan man sgu også gøre det der. Ja, det er næsten synd for dem. Lige ind med lortet. Få nu lige styr på dem. Hallo. Tak. Nej, få nu styr på det i mere end 2 sekunder gangen. Så det var stadig lidt rart, hvis vi kunne lov til at spille en anden taktik, hvor vi havde en, i stedet for 2 strikers, så havde en kamera som mig som striker. Det ville i hvert fald passe mig bedre, at vi havde en mand bag mig, i stedet for ja, en på siden af mig, som ikke rigtig deltager i noget. Det ville være pisse dårligt, for at sige det på et godt gammeldags dansk. Jeg giver ikke op. I won't give up. I won't give up. Bitch. Hallo, ref. Frispark. Det skal sgu da være straffe, man. Alt for højt.
Alt for højt til lille mig. Hvad fanden er det? Så hjem. De skal fandme ikke score her lige før pausen, det gider jeg ikke se på. Godt taklet. Ej, hvad laver jeg? Det var bare dårligt der. Kan man lige få noget lige styr på den bold igen? Kom så lige på ham. Få nu styr på den bold. Nej, oh shit. Få den nu clearet. Clear den længere væk næste gang, tak. Hvorfor skal den ligge derinde? Hvad skal det til for? Så sakser et eller andet. Hvorfor kan du ikke score på den der? Og så powerful header, den var sgu ikke power, den var bare udulig. Kom nu. Få noget styr på den bold, og så vi kan score et mål mere. Jeg vil score nogle flere mål. Kom så. Ref! Rødt kort, mand! Et eller andet. Kun gult. Bøsse dog, mand. Jeg er fandme heldig, det der er for ham. Stor lort. Ja, det er ikke engang nærmere af bolden, mand. Det er det ren og skær idiotisk. Kom så. Kan være, man skulle lave en lidt højere spiller, som måske ikke var så hurtig, men ja, det var hellere en lille hurtig spiller. Det skal være fremtidens Messi. Slut. Simpelthen. Jeg skulle da meget godt. Så vi vandt simpelthen 2-0. På mål meget, og jeg var også man of the match. Fornuftigt. Så vi vandt. Bum. Måltiden går meget godt til det ud til. Måltiden har sådan flere assist. Bum. Kedeligt. Lad os se sæsonen. Hvor ligger vi henne? I championship, og vi ligger på 12. pladsen. Ej, der er, lad os se, hvor mange point har vi. Vi har 13. Vi skal ned på 5 point for at komme under nedrykningen, og vi skal op på 25 for at komme op til oprykningen. Jo. Men det var i hvert fald den her episode, så ja, vi ses næste gang.